Velkommen til vores fremlæggelse om værdi- og fordelingspolitik. Vi kan lige hurtigt forklare jer om, hvad nogle forskellige slags ideologier der er. Liberalisme er en bestemt ideologi, der går ud fra hver mand af sin egen lykkesmid. Det vil sige, at man selv står for at opnå succes, og man ikke behøver at hjælpe andre. I liberalisme hedder det frihed over lighed. Skatten skal være lav, men offentlig ydelse, f.eks. lægehjælp, skal ikke være gratis. Socialisme kan man sige er en modsætning til liberalismen. Den omhandler lighed og prioriteter, og prioriterer over frihed. Skatten skal være høj, og rige skal have mere i skat, som tjener mindre. Der skal være en stor offentlig sektor, og alle skal have lige mulighed til f.eks. lægehjælp og uddannelse. Så kan jeg lige hurtigt forklare, hvad værdipolitik og fordelingspolitik er. Værdipolitik, det er indvandring og flygtninge, politik, miljø, retspolitik, ligestillingspolitik, køn og etnisk minoritet, udlandsbistand, venstreorienteret, lempelig indvandrerpolitik, lederstraffet, højere uddannelse, større fokus på miljø. Højreorienteret, stram indvandrerpolitik, hård straf, lavere udlandshjælp, mindre fokus på miljø. Det kan være alt det der. Og fordelingspolitik, det er skat. Det handler meget om skat. Det er udligning af indkomster, formue, progressiv beskatning. Jo mere du tjener, jo mere du betaler i skat. Niveauet af dagpenge, kontanthjælp, SU, og så venstreorienteret fordelingspolitik er høj skat, stor offentlig sektor, økonomisk lighed, og højorienteret er lav skat, lav offentlig sektor, økonomisk forskellighed. Så nu starter vi lige på fordelingspolitik. Så kommer den første 10. Enhedsliste. De går ind for høj skat og en stor offentlig sektor. Borgere skal være økonomisk lige, men nærværende debat vil Enhedslisten komme med et bud på en alternativ fordelingspolitik, der vil modvirke de indbyggede tendenser til voksende ulighed. Der er i det kapitalistiske system tendenser, som er blevet forstærket af både den nuværende og den tidligere regerings skattepolitik. Socialistisk Folkeparti. De går inden for højere skat og stor offentlig sektor. De mener også, at afgifter skal hæves, men til gengæld skal SU, efterløn, dagpenge, førtidspension og kontanthjælp også hæves med 2.000 kroner om året. De mener også, at rige skal betale mere i skat, at de også belaster miljø mere end de mindre velhavende. Alternativ går inden for fællesskabet og mener, at alle skal bidrage til samfundet. De mener, at der er en god mulighed for arbejdsløse at lave frivilligt arbejde, for eksempel sportstræner eller besøgsven på plejehjemmet med mere. Socialdemokratiet. Socialdemokraterne er socialistisk, og de vil have højere skat til dem, som har en indkomst på over 1 million om året. De vil sætte prisen op på usunde ting, cigaretter, slik, sodavand osv. Penge, som staten tjener på de højere priser, vil de i stedet bruge til at bygge bedre og flere hospitaler. Høj offentlig sektor. Dansk Folkeparti mener, at skatten ikke skal ændres meget, som hvad den er nu, men vi vil gerne gøre den lidt højere, så vi kan forbyde offentlige ydelser. Vi vil fortsat anvende progressiv beskatning, hvilket vil sige, at rige betaler mere i skat end på fattige. De konservatives mål er, at ingen skal betale mere end halvdelen af ens tjente penge i skat. Det er ens af de med deres mærkesager, og de gør meget arbejde på det område. De mener, at hvis vi vil bevare vores velfærdssamfund i den tid, hvor der bliver flere ældre og færre arbejdsløse, vi gør det attraktivt at komme ind på det danske marked. Derudover vil det betyde, at det bedre kan betale sig at tage en uddannelse og søge højere stillinger. Det konservative Folkeparti ønsker en skattepolitik, som er til gavn for de personer, som vil yde en ekstra indsats. Venstre vil have lav skat, og alle skal have samme skat. Vi vil have, at
skal sættes ned. Vi mener, at penge ligger bedst i borgernes lommer, og derfor også at have pensionstillæg til pensionister forhøjes til 2.000 kroner. Det radikale venstre, de højreorienterede økonomisk politik. De svage skal betale for finanskrisen. Deres fordelingspolitik handler meget om, hvordan man fordeler de økonomiske ressourcer. Liberale Alliance. Mindre offentlig sektor, lavere skat, 40%. Staten skal blande sig så lidt som muligt i borgernes økonomi. Meget op i økonomi. Værdipolitik. Altså Alternativet. Enhedslisten. Vi vil Enhedslisten vil grundlæggende forandre Danmark, så hensynet til miljø betyder retning. Grøn omstilling skal være mere end en mulighed at være. I stedet for vækst natur og menneskelighed. Kvindekamp er stadig klassekamp. Det såkaldte kvindefag ligger lavest i lønpyramiden, og mænd tjener mere end kvinder for samme arbejde. Det skal ændres på, ligesom der skal sikres mere lige repræsentation af kønnene i topjob og bestyrelser. Mænd og kvinder skal også have lige adgang til familieliv. Derfor vil vi øremærke måder at passe far eller medmor først frem er to forældre. Enhedslisten har sammen med regeringen givet asylansøgere bedre mulighed for at flytte ud af centrene og arbejde med deres sagerbehandling. Men generelt holder regeringen fast i en urimelig stram politik i forhold til dem, der så kan få asyl eller humanitær ophold i Danmark. Enhedslisten vil styrke retssikkerheden for asylansøgere og kæmper for, at mennesker, der er forfulgt, kan få beskyttelse. Radikale Venstre mener, at den nuværende udlændingepolitik er stram. De mener, at afviste asylansøgere uden mulighed for at tage hjem skal have mulighed for at bo i Danmark uden for et asylcenter. De vil have fjernet ghettoer hurtigst muligt. Alternativet går meget op i miljø og bæredygtighed. Socialistisk Folkeparti. De kæmper for bedre velfærd som skoler og sygehuse. De går ind for en mere miljøvenlig klimapolitik. De mener, at flygtninge skal komme til Danmark, hvis de er villige til at bidrage til samfundet og forbedre det. Socialdemokratiet. Når det kommer til flygtningepolitik, vil de have, at udlændinge bliver en del af samfundet, og at de bliver godt integreret. Før dette skal der dog et par krav til. For eksempel skal alle udlændinge have lært dansk, inden de begynder i skole. De mener, at udlændinge er velkommen i Danmark kun, hvis de er villige til at bidrage til samfundet, og det er både danskerne og udlændingene, som står for, at de bliver godt integreret. Liberal Alliance ser kritisk på rygeloven. De mener, at den krænker det enkelte menneskes frihed. De mener, at flygtninge er velkommen i Danmark, men skal selv være forpligtet til at købe privat sundhedshjælp i de første 5 år af deres opholdstid. Venstre. I forhold til miljø mener Venstre, at vi alle har hver vores ansvar for at bevare miljøet. De går ikke meget op i miljøet, men mener stadig, at vi kan få mest miljø for pengene. Inden for flygtningepolitik mener Venstre, at der skal være en stram integrationspolitik, hvilket vil sige, at indvandrere skal kunne opnå forholdsvis mange krav, før de kan bo i Danmark. De mener, at flere flygtninge skal komme i arbejde. De mener også, at flygtninge ikke skal have nogen form for kontanthjælp eller dagpenge, og deres økonomi skal være optimal. De konservative går ind for stram og anstændig udlændingepolitik. De bygger på det grundlæggende hensyn, at herboende flygtninge og indvandrere skal integreres og hurtigere i arbejde. Det er vigtigt, at der stilles krav til indvandrere om, at de skal kunne tale dansk og i øvrigt begå
lavere topskat og frie markeder. Konservative hælder mest til det multikulturelle Danmark, men vil stadig bevare en del af Danmarks enhedskultur. DF siger, at de godt vil hjælpe indvandrere, men der kan ikke komme alt for mange ind i landet, fordi der ikke er plads. De stiller krav til indvandrere og kommer på arbejdsmarkedet, så de kan bidrage til velfærd, som de nyder gode af. De stiller også krav til, at indvandrerne følger danske love. Kravene til, hvordan vi behandler miljøet, skal også være skrappere og skal følges af alle. Forbrugerne skal være sikre på, at fødevarer, der sælges, er af højeste kvalitet og uden skadelige stoffer. Kemikalien skal straffes hårdt, og vi skal have omfattende lovgivning, der beskytter og giver dyrene de bedst mulige leveforhold. Forbryderne skal straffes hurtigt og kontant, mens deres ofre får alt den hjælp og støtte, som de har behov for. Danmark skal være et trygt og et sikkert sted at være. Et land, hvor borgerne kan